Vi var taget en tur forbi billedskolen, da de holdt workshop i papirklipning. Grunden til det var, at de havde vundet en pris. Vi fik en snak med Birgit om, hvad det var for en pris, man havde vundet. Her i billedskolen, der er I jo vundet en pris, og nu har I fået præmien her i dag. Kan du fortælle, hvad var det for en pris, I vandt? Jamen det kan jeg. Det var billedkunstens dag, som afvikles her hvert forår, og i år var det den 16. marts. Og det er sådan en landsdækkende konkurrence, der blev afholdt, hvor vi var så heldige at vinde den der konkurrence, som udmundede i en workshop. Og hvis jeg lige skal fortælle lidt om, hvad konkurrencen gik ud på, så var det faktisk at synliggøre billedskolen. Kom ud i det offentlige rum og prøve at gøre sig bemærket som billedskole, og det gjorde vi ved at lave en skulptur sammen med børnene, bygget nede ved Kvickly inde i Middelfart, og så kunne folk komme og være med og sætte nogle markader på den der skulptur, der blev lavet, og som tak for det, så fik de alle sammen et lille originalt kunstværk med hjem, hvor man havde trykt billedskolens hjemmesideadresse bagpå. Det var jo en smart måde at komme ud i verden på. Ja. Og børnene, selv de mest generede børn, jamen de rendte rundt og lokkede kunder, der havde været inde i Kvickly, til at komme hen og være med, og der var mange, der tog imod det. Og det kan man så sige, det er andre billedskoler. Nu ved jeg ikke, hvem der bestemmer, hvem der vinder, men det er der andre, der har synes det var et rigtig flot initiativ. Ja, det er faktisk den forening, landsdækkende forening, der hedder Børn, Kunst og Billeder, der står for det initiativ der. Og vi fik en fin omtale i det tidsskrift, der netop hedder Børn, Kunst og Billeder. Og præmien, jamen det var så fornemt, at vi kunne selv vælge, hvad den skulle bestå af. Og der snakkede vi jo selvfølgelig om, hvad muligheder er der, hvis man skal kunne dække børn fra 7 år og så op til voksne. Først regnede vi med, at det skulle være for børn og unge, men så kunne vi se, at der var mange, der skulle noget andet i dag, og så var der også plads til nogle voksne. Og man kan sige, nu sidder alle med saks i hånden, og har I lært nogle nye tricks, eller fået noget inspiration? Det må jeg sige, det har vi. Det er jo finurligt, hvad Torben han kan med en saks. Så det har jo grebet børnene fantastisk, og du kan se på væggen dernede, hvad der allerede nu er kommet ud af de små fingre. Jeg spurgte Torben, er det noget, man kan komme ud og se? Udstiller I det et eller andet sted, eller har folk adgang til det? Nej, altså de får det med. De begynder allerede nu at spørge, om de får det med hjem i dag, og selvfølgelig gør de det. Så det er kunst til hjemmet? Det kan jo være, der kommer nogle i forbindelse med vores forårsudstilling herhen i slutningen af april, at der bliver noget papirklip på udstillingen der. Det vil jeg da ikke forsværge, at det vil være oplagt. Så det er ikke sidste gang, I har papirklip på programmet? Nej, jeg er sikker på, at underviserne og børnene tager det med sig over på billedskolen. Du skal have tak for at fortælle lidt om, hvad dagen egentlig, og hvor I vandt prisen osv. Ja. Velkommen. Vi fangede også manden, der stod for workshoppen, og her kan I høre lidt om papirklipningens univers. Torben, du er herude og lærer folk at klippe i papir. Kan du fortælle lidt om det univers, du tager med herud? Ja, det vil jeg meget gerne. Altså det, vi klipper, det er sådan nogle små figurer som ham her. Og du kan nok se, at han ser ret glad ud. Men tidligere, der har han været i en trist periode i sit liv, og der var han opslugt ind i et stykke papir faktisk så meget, at øjnene var fulde af papir og munden. Og han var helt væk, så han ikke kunne ses. Så det vi egentlig gør, det er, at vi har en masse papir, og så klipper vi de figurer ud, der er derinde i forvejen. Og så er de jo super glade, når de kommer ud, fordi så er de klar til at tage ud i verden og leve et liv som glad person. Så hele universet, det går, man har et stykke papir, og så fantasien, den roder, hvad der kommer ud af papir. Ja, lige præcis. Og der var en, der kom ud, der manglede armene, og så blev vi enige om, jamen det var jo sådan, den person var. Men vedkommende var glad ved at komme ud.
det noget, du tager land og rige rundt og inspirerer folk til at klippe i papir? Ja, det har jeg gjort mange gange. Jeg har også været i Japan 2 gange og været i USA 2 gange og lavet den her slags klippeworkshops. Så det er meget spændende hver gang. Og man kan også se, at det kræver lidt fingersnil. Altså, jeg synes, det er meget fine detaljer, der kommer i de her papirklip. Ja, jeg har også øvet mig på det, kan man sige. Der er mange timer hjemme på loftskammeret, har jeg nær sagt. Så, men det kommer jo hen ad vejen. Men hvis man ser det, de unge mennesker har lavet her, så allerede nu her på 1,5 time, så synes jeg faktisk, de er blevet rigtig, rigtig gode. Ved du, om det man kan se, I har lavet en tavle derovre, er det noget, folk måske kan komme og kigge på lidt senere? Det er jeg faktisk ikke helt klar over. Der tror jeg, vi skal snakke med dem, der står for det. Ja, med billedskolen. Kan man. Ja, ja, præcis. Hvis folk nu er interesseret i det her papirklip, er der nogle steder, hvor man kan møde dig? Er det via internettet, eller hvor skal du være næste gang, skulle jeg til at sige? Jeg har ikke lige noget på beding. Jeg har nogle rejser til USA og Japan, som jeg arbejder meget på lige nu. Men jeg har ikke nogen klippeværksted lige om hjørnet. Lige nu i hvert fald. Så man, du har vel noget Facebook eller ja, hjemmeside? Ja, jeg har en Facebook-side, der hedder facebook.com/papirklipper. Og så har jeg en hjemmeside, der hedder, jeg hedder Jarlstrøm, så det er jarlstrøm-klip.dk. Er det sider, hvor man kan gå ind og få lidt tips og tricks også? Jamen, altså ikke sådan anvisningsmæssigt, men man kan i hvert fald se, hvad mit univers er. Så kan man også se billeder fra de rejser, jeg har haft. Så man kan følge med i, hvordan det udvikler sig hen ad vejen. Du skal i hvert fald have tak for at gøre sådan en lille bit smule klogere på det her papirklip på univers. Selv tak.